Jamen, velkommen til Gigantium, og som I kan se, så er vi i fuld gang med at gøre klar til Andrea Berg-koncerten. I nat der ankom der 48 tons lastbiler med alt det udstyr, vi skal have sat ind. Og lidt atypisk for denne koncert, det er jo, at vi skal bygge scenen på selve dagen. Så der er tryk på. 80 mand er i gang med scenen. 20-30 mand er i gang med det øvrige tekniske udstyr, og så har vi ca. 50 mand, der bygger resten af koncerten op. Så alt i alt ca. 150 mand. Der er også kommet tre kæmpe store busser med mandskab i, og så forventer vi selvfølgelig, at artisten dukker op senere på dagen. Men omklædningsrum og alt, hvad der skal være klar, det er klar. Så hun er hjertelig velkommen, og vi glæder os ufattelig meget til at se hendes rigtig fantastiske show.